Hej alle sammen. Mit navn Mechid, og jeg håber, I har en rigtig dejlig aften. Vi har et meget kort program til jer, som jeg vil forklare på dansk, så jeg håber, I altså forstår det. Ellers så må I lige prøve at forklare det til hinanden. Den her ting her, som I kan se heroppe, er en quiz, og det består af 10 spørgsmål, som I så nu skal gå ind på jeres mobil og svare på. Så hvis I lige alle sammen tager jeres mobil ud og går ind på internettet, og hvis I ikke har noget wifi, så er der wifi her, som I kan se på skærmen. I må meget gerne begynde at gå ind på wifi, og det har I lige et par minutter til, og så går vi i gang. Okay, wifi-navnet er gården eller garden, G-A-A-R-D-E-N, og koden skal I skrive R med stort, og så O-E-D-O-V-R-E. Og husk nu, vinderen får en gave, så I skal bare tage mobilerne frem. Nå, ja, okay. Quizzen er på 10 spørgsmål, og hvert spørgsmål så har I omkring 20 sekunder til at svare på. Og der er 4 svarmuligheder, som I så skal læse heroppe på skærmen. Og når I så har læst svarmulighederne, så trykker I på jeres mobil det svar, som I synes er det rigtige svar. Så det I gør nu er, at I går ind på internettet, og så skriver I Kahoot, som der står der. Når I har gjort det, så beder de jer om en kode. Den pinkode, så skal I skrive 834542. Ja, tag jeres hænder op, når I er klar. Derefter beder de om jeres navn, så I skriver bare jeres fornavn. Nej, nej, jeg vil ikke vågne. Ja, der er flere. Kasser push, tak. Mangler vi nogen? Okay, 1 minut mere. Okay, skal vi begynde? Ja, så begynder vi. Okay, nu har I tid på, så jeg læser spørgsmålet højt, og så læser jeg svarmulighederne, og så skal I trykke på det mønster, som I synes er det rigtige svar. Og I skal gøre det så hurtigt som muligt, fordi det er på tid. Okay. Hvis du... Ja.
Er I klar? Første spørgsmål. Hvad er navnet på denne forening? Du skal ikke trykke på mig. Er det Katib? Ja, I har 20 sekunder. Ja, så her kan vi se 19 personer svarede Katib Kulturforening. 6 personer svarede Katib Nationalorganisation. Hvilket er forkert, Raladas. Og en person svarede Kaspers kulturelle klan. Okay, næste spørgsmål. Ja, indtil videre fører Habib Paiman. Og andenpladsen er Shabi, og tredjepladsen er Misol. Men der er stadig 9 spørgsmål, så I andre kan stadig godt nå at være med. Hvornår levede Faiz Muhammad Khatib Hazara? Fem sekunder tilbage. Det rigtige svar var 1862 til 1931. Og nu fører Arif Gushkatar. Efterfulgt af Batman. Hvilke af disse hører ikke med i det danske rige? Hvilke af disse er ikke en del af Danmark? Cuba var rigtigt. Grønland, Færøerne og Bornholm er alle en del af Danmark. Og Odif Gushkatar fører stadig. Hvad kalder man denne id, som vi holder i aften? Fem sekunder. Det rigtige svar er i det kurban. Okay, det var fint. Ja. Kender du Danmarks nationalret? Stegt flæsk med persillesovs er Danmarks nationalret. Hvor mange idfester afholder man om året? Holder man 12 idfester? Er det 3, 2 eller 1? Og Odif Gushkatar fører stadig. Ja. Hvem er Danmarks dronning? Vores dronning er dronning Margrethe. Okay, videre. Hvornår blev Katib Kulturforening stiftet? Er det 7, 8, 9 eller 2010? 5 sekunder. Hvor mange mennesker bor der i Afghanistan? Altså befolkningstallet.
Det rigtige svar er cirka 31 millioner. Allersidste spørgsmål. Hvad er danskerne kendt for? Og nu skal I følge godt med. Er det vores pizza, vores historie om vikingerne, Eiffeltårnet eller vores brug af vedvarende energi? Vi er både kendt for vores historie om vikingerne og vores brug af grøn energi. Og vinderen er Arif Koshkata, efterfulgt af Akbar og Svamp på tredje pladsen. Så hvis I bedes komme herop. Tak, tak, tak. Svamp. Svamp. Herre Svamp. Swamp. På tredje pladsen har vi Svamp, og anden pladsen Akbar, og første pladsen Adif Gushkatar. Giv dem en stor hånd. Yeah.